Alle ved, at det er strøm, der får hjulene i samfundet til at dreje rundt. Derfor er elektricitet en værdifuld og uundværlig ressource. I praksis blev markedspriserne på el fastlagt på de internationale energibørser. Og prisudviklingen blev påvirket af en lang række faktorer, som for eksempel vejr, råvarepriser, udbud og efterspørgsel. Når energipriserne bevæger sig op og ned, betyder det på den ene side, at du har en mulighed for at spare penge. Men det betyder også, at du har en risiko for at betale for meget, hvis du træffer dine købsbeslutninger på et tidspunkt, hvor priserne er høje. Hos Energi Danmark-koncernen har vi mere end 20 års erfaring med at håndtere risici og optimere indtjeningen for både energiforbrugende og energiproducerende virksomheder. Vi fokuserer på at være en værdiskabende partner og rådgiver, så du kan fokusere på din kerneforretning. Vi er specialister inden for handel med el, gas, CO2 og olie, og vores handelsafdeling handler både short- og long-term samt intraday-kontrakter. Vi følger med i elmarkedets bevægelser minut for minut, døgnet rundt i mere end 20 europæiske lande. Energi Danmark-koncernen er med ca. 200 medarbejdere i dag repræsenteret i Danmark, Sverige, Finland, Norge og Tyskland. Med omkring 50 rådgivere har vi et indgående kendskab til vilkår og betingelser på de enkelte markeder. Med et internationalt team af dedikerede specialister leverer vi fuldservice rådgivning til både energiforbrugere og energiproducenter. Vi tilbyder skræddersyde løsninger gennem en bred vifte af kompetencer og ydelser. Ligesom strømmen flyder frit over grænserne, arbejder Energi Danmark-koncernen også frit mellem Norden og Tyskland. Takket være vores avancerede IT-platforme, one-stop-shop-koncept og stærke teamwork og vidensdeling, håndterer vi internationale kunders energiudfordringer effektivt og professionelt.